Hej alle sammen. Nu er vi stået op. Ja. Nu er vi stået op og har gjort os klar, for vi skal ned og mødes. Hvad er klokken egentlig? 38. Vi skal mødes lige om 10 minutter tid. 12 minutter faktisk. Så. Men ja, vi var oppe og spise morgenmad, og det smagte helt vildt dårligt. Så, og vi skal ud og gå alt muligt dag, og der er helt vildt kedeligt. Så er jeg nu brugt dig. Ellers så ikke også, det er bare sådan, vi tager billeder, griner, hopper, leger. Nu gør vi os bare klar. Det gør vi da også, det er vi klare. Det er fucking nederen. Vi har en virkelig dårlig udsigt, og det er helt vildt trist. På sagen. Du er... Ja. Også i går aftes, ikke? Men vi skal jo kigge på nogle ting der, så jeg nok også lige vil komme til at filme. Men vi måtte ikke snakke. Det stopper op begge to, så du svarer til mig. Vi skal derover til den store kugle, og det var ikke Amalies hoved. Det ved jeg ikke. Hvad hedder den her labyrint? Det er ikke en labyrint. Så er den her labyrint. I kan ikke lige se, at jeg laver de her tegn, fordi jeg har ventet på. Sådan en slags labyrint. Men man kan faktisk ikke blive væk herinde, men det er meget svært at finde folk. Men det er i hvert fald i Berlin, så ved I det. Og vi fryser fucking meget. Nu går vi faktisk ud af labyrinten.
Zusammen står ved Berlinmuren, som blev lavet på grund af, at 2. verdenskrig, og tyskerne tabte, så derfor blev den sådan set lavet for at dele Øst- og Vest-Tyskland. Men ja, den blev så sat op, og det her er meget mærkeligt at gå og filme sig selv, fordi der er mange, der kigger på en. Men ja, så det var egentlig bare derfor, den blev sat op. Og den ser sådan her ud, og der er en masse huller i, fordi at alle fra Øst- og Vesttyskland blev hentet ind til at slå muren ned med alle deres hamre. Så ja, men det var nok for historietimen og Berlinmuren. Så tschüss alle zusammen! Puttgarden! Der var en på mig. Jeg fik ham på film. Hvad gjorde han? Jeg fik ham på film. Der er fest og party! Det er noget med et eller andet, jeg ikke... Der er fjernsynsfag nede. Det ved jeg ikke lige om det er. Der er nogen, der ryger. Men, det er der. Men vi er på vej hjem. Vi er faktisk næsten hjemme til Simon sover mig i baggrunden. Hey Simon! Dig. Og Tigry. Ja. Hvorfor filmer du? Kunne det komme på YouTube? Nå. Hvorfor er det, vi går her? Det her minder lidt om i København. Der er meget menneskemylder. Tror du ikke, vi gør det? Hvad er det? Amalie slikkede mig på kinden. Væk. Der er nogen, der kigger mærke på. Nå. Det her kan godt komme til at tage meget lang tid, så... Men mit kamera er gået ud. Jo. Man kan ikke komme med. Ja. Hej. Nu sidder vi på McDonald's igen, og vi er fucking klamme. Fordi så bliver det sådan tørne. Ja, vi er så på McDonald's. Igen, og vi er fucking klamme alle sammen. Er det ikke også rigtigt alle sammen? Vi er pisse klamme. Jo. Så er det anden gang til McDonald's. Ja, og det er fucking ulækkert. Ja. Hej Coline. Hej YouTube. Kan du have lige hej Line? Nej, jeg sagde hej Coline. Så er hej Line. Hej. Hvad er klokken egentlig? Den er halv, tror jeg. Den er sgu da mere end halv et. Nej, ja, den er... Den er 20:01 lige nu, og vi ligger... Faktisk er 19 i, men altså... 19 er den faktisk, og vi ligger sådan og slapper af, og sådan er lidt trætte nogle af os.
Ikke bare en. Så, Karoline, Ja. hvad hvis vi andre går i seng? men Så går jeg ind til jer. og Amalie, hun ligger og spiller et eller andet. Så snakker jeg om med øjne på internet. Hvad hvis de også er gået i seng? Så ved jeg, hvad så så. Så hun nok ikke kan klare det. Jo, så er jeg klar nu. Hun er lige klar. Jeg Det er mener, med, at vi kan stå herovre og inde på det andet værelse, sådan ligger. Ej, undskyld. Au, for helvede. Nå, men jeg slog i hvert fald en jerndør op i min tog, så nu er min negl sådan halvt ved at flikke af. Er der ikke en, der kan tilbage på min sko? Jeg ved ikke, om jeg kan, men jeg skal ikke finde ud af, om jeg kan med sådan noget. Så ja, det ved jeg sgu ikke lige, hvad jeg gør. Men ja, I må sove godt, og jeg går også selv lidt med. Naughty, og i morgen der kommer dag 3. Øsle? Nå. Øsle? Gute Nacht, alle sammen.